velkommen til september måneds flyverhøj. Alle er mødt, og vi tager sammen det lysende over ære og svælt. Det ligger der, fordi vi har budget på i dag, eller hvad? Det lysende over ære og svælt, vores søde skovspand kravle. Det sorte over store bælt, med sol på kirkegavle. Velkommen i vor grøntsværsten, at røftes frumbehandler. O, det er godt at slikke sol igen på disse banker. Vel rækker høsten solskinskort, men rønnens bær står røde. Alleles linde blegner bort, men vildvins ranker bløde. Vel rækker dag og efterår, en graven sten som smager af begge med min faders skår og mullen i hans ager. Og bag mig sol og blød mig regn, jeg plukker mine nødder og træsker langs et brumbærhegn med plovmuld under fødder. Og det er al den jord, jeg har, og alt, hvad jeg begærer. Jeg håber, det går, an jeg tager, hvad mine soler bærer. Ja, og vi er klar til at tage fat på dagsordenen. Første punkt, delprojekt, og det er tre anlæg af ny kloak og overfyldsværk, overfaldsbygværk i Nørregade, frem til det gamle renseanlæg. Og der har i juni været licitation til videreførelse af den afskærende kloaklæning fra Munkebrovej frem til Lindøallæen, og herunder anlæg af et nyt overfaldsbygværk i Nørregade. Og der er en liste over licitationsresultatet, og det overstiger bevillingsrammen fra 2003. Det har medført, at det udbudte anlæg revurderes. Så frem anlægsarbejdet afgrænses fra Munkebrovej til Grønland 48 i Nørrevængen, kan etappen gennemføres inden for en meddelte bevilling, men vil så betyde en afbrydelse med genopstart og færdiggørelse cirka i april 2004, samt ekstra omkostninger til arbejdspladsindretning med videre, set i forhold til en færdiggørelse i 2003. Og opdelingen er beskrevet som en mulighed i udbudsmaterialet. Alternativt så kan den afsatte ramme på 962.600 til færdiggørelse i 2004 søges overført til 2003 og frigivet, hvilket vil betyde mindre samlede omkostninger og at arbejdet kommer til at hænge bedre sammen, samt at det samlede anlæg så kan træde i fuld funktion mindst et halvt år før forudsat, og dermed i overensstemmelse med forudsætningerne i Fyns Amts teknik- og miljøudvalgs bemærkninger til spildevandsplan 2003, som for øvrigt er et andet punkt på dagsordenen i dag. Og teknisk forvaltning de anfører, som det er beskrevet, og det samme gør udvalget, teknisk udvalg, økonomiudvalget, de anbefaler det også, og så den lille følge, der er omkring prisregulering samt finansiering og renteafdrag på 20.000 skal så med. Men det går ud fra, at vi alle siger brug for. Det har vi gjort. Trafiksikring på Kølstrupvej, det er så punkt 2001. Der er i år et rådighedsbeløb på 405.970 til trafiksikring af Kølstrupvej i indeværende år, og de søges overført til budget 2004. Og det har teknisk udvalg anbefalet, og det samme gør økonomiudvalget, der så fører til, at man mener, at beløbet bør indgå i de samlede budgetovervejelser. Det er jo sådan, at vi efter etableringen af rundkørslen på Kølstrupvej
skal have lidt tid til at vurdere, hvilken effekt det egentlig har haft. Og så må vi så også sige, at vi åbner for et nyt stykke bolig, eller tilkørsel fra boligområdet længere mod Kølstrupvej ude ved Møllevejen. Der kan måske også komme en effekt af det. Så derfor tror jeg, vi alle sammen er enige om lige at trække vejret og se, hvordan og hvorledes tingene udvikler sig. Så det har vi gjort. 202 forslag til ændring af bevilling samt overførelse af gang. Og det er forvaltningen, der foreslår, at den nuværende bevilling vedrørende indkomstoverførsler med videre opsplittes i tre bevillinger, omhandlende sikringsområdet, familieområdet samt arbejdsmarkedsområdet. Og opdelingen den svarer til den organisatoriske opdeling og medfører således en mere overskuelig opdeling i forhold til budgetansvar. Desuden foreslås, at der mellem konti inden for den enkelte bevilling budgetår kan ske overførsel, mens der ikke skal være overførselsadgang mellem de enkelte år. Bevillingsopdelingen foreslås således, at der bliver en bevilling, der hedder familie- og handicapområdet, at der er en bevilling, der hedder sikringsområdet, og så er der en bevilling, der hedder arbejdsmarkedsområdet. Det har forvaltningen foreslået, og udvalget, socialudvalget anbefaler det. Det samme gør vi for økonomiudvalget. Vi har dog den lille tilføjelse, at der er to mindre poster under sundhedsudgifter. Det er befordringsgodtgørelse som begravelseshjælp, det overføres til fra ældrebevillingen til den nye bevilling vedrørende sikringsområdet. Det er mindre beløb, men det er mere rettelig hjemme der. Så det er jo generelt et ønske om, at vi splitter det meget store område op, således at det bliver lettere at håndtere, og det skulle vi så gerne sige, bliver et bedre værktøj for os at arbejde med i dagligdagen. Så det går jeg ud fra. Claus Bæk? Ja. Altså, det er ikke, når jeg siger noget, så er det jo ikke, fordi jeg er uenig i det. Tværtimod, fordi så synes jeg, det er utroligt, vigtigt, at vi dermed får en sammenhæng mellem ting, der hænger sammen. Altså, når den ene udgift stiger, så er det meget ofte sådan, at så falder der en anden udgift, og de kommer til at hænge bedre, meget bedre sammen. Men vi har jo også set, at revisorberetningen, at revisoren har kritiseret, at der både er overførselsadgang mellem kontien og mellem kontien inden for samme budgetramme, og der også er budget og også overførselsadgang fra det ene år til det andet. Og der vil jeg godt sige, at det ligger meget i tråd med det, Venstre gerne vil have. Det er, at når vi har en bevilling til et år, jamen, så skal den bevilling holdes, men meget gerne med bevillinger inden for rammen, og det gælder i og for sig også for andre konti, på andre områder, ikke også? Jeg vil meget gerne have, at man kan prøve at overholde budgettet, men så også har mulighed for at lave overførsler imellem kontiene inden for konti, der hænger sammen. Og der vil jeg godt lige så til allersidst, så lige pege på, at jeg vil godt lige til at sige, at altså det, der jo er altid ubehageligt, det er, når vi skal til at lave tillægsbevillinger. Og på venstre side, der synes vi jo egentlig, at det skal vi skal jo helst undgå tillægsbevillinger, og derfor er det godt, hvis vi kan lave overførslerne mellem kontinen. Og så vil jeg også sige generelt om, at vi har jo behandlet jo også emnet om overførselsadgang. Det behandlede vi også på budgetseminaret, hvor vi fik stillet en række muligheder op på budgetseminaret for, hvordan vi i øvrigt kunne handle, ikke bare på det sociale område, men også på generelt for kommunens budget. Og der må vi jo konstatere, at vi jo hidtil har haft haft både mulighed for overførsel mellem kontiner og dels fra det ene år til det andet. Og efter Venstres opfattelse, så skal vi nok i meget højere grad prøve at fastholde dette, at vi overholder de bevillinger, vi har. Men vi ved også, at vi har, ja, når det kommer til stykket, altså når vi laver nogle store overskridelser på et eller andet område, og det sker jo. Det sker først på inden for folkeskolen, at vi lavede der kom nogle meget store overskridelser, og så lavede man bare overførselsadgangen. Og så senere så har vi lavet nogle meget, meget, meget større, ikke, på 12 millioner eller sådan noget lignende, ikke, også over
overskridelser på det sociale område, hvor vi så føler os meget tvunget til at lave tillægsbevillinger. Fordi vi kan jo ikke sådan, altså både på børne- og kulturområdet, altså folkeskoleområdet og på socialområdet, ikke? Også, så er vi meget tilbageholdende med at lave de der meget barske nedskæringer, som man i givet fald vil være nødt til at gøre. Men det vi synes fra venstre side, det er, at det er fint, hvis vi kan fastholde det der og prøve at føre det videre. Og også når vi nu på det efterfølgende budgetseminar kan få en drøftelse af, jeg håber på, at vi på det efterfølgende budgetseminar kan få en drøftelse af, hvad det er, vi skal ende på med hensyn til overførselsadgang imellem årene og imellem kontiene. Og det håber vi, at vi når frem til en konklusion på det der budgetseminar, sådan så det kan fremlægges i, her i byrådet i forbindelse med budgetvedtagelsen. Ja, altså det med overførselsadgang er jo noget, som vi har lagt som et tema, og som vi som ganske rigtigt siger, at vi er enige om, at vi skal forholde os til, at vi fik en grundig gennemgang på vores budgetseminar. Men der er både plusser og minuser ved det, fordi nu nævner du det med den meget store overskridelse, der var på folkeskolen for nogle år siden. Der blev vi jo faktisk overført en gang ved det, de fik lov til at overføre et stort underskud. Så vi så til gengæld sagde til dem, det må I altså indhente. Og det er jo så faktisk det, de har gjort. Så på den måde kan vi sige, der kan vi jo også, med baggrund af det, du siger, ud fra en positiv betragtning, sige, at vi kan bruge overført en gang ved at sige, det er løbet lidt løbet det ene over i forhold til det, vi ønsker, vi holder igen næste år. Så det kan bruges begge veje, og det er vi enige om, at vi skal se på fornuftigt, således at vi dels har styr på det, men også at vores forskellige områder kan forvalte dagligdagen på en fornuftig måde. Ja, jeg fornemmer, at vi hermed har besluttet sig. Så er budgetopfølgning med udgangen af juli 2003. Det er så drejebogen for budgetlægning og budgetopfølgning, som vi nu har fået ind, og vi kører på sporet. Og vores nye budget- og regnskabsgruppe har så arbejdet meget intenst med at få et så sikkert overblik over økonomien og udviklingen, som vi nu har fået. Vi er jo alle sammen været enige om, at forhåbentlig meget bedre end det, vi havde sidste år. Da jeg så lavede den samlede opgørelse, som fremgår af skemaet på side 226 over de forskellige udviklinger, vi kan jo sige, at den første korrektion i skemaet, det er jo det, der sker i søjle 3, hvor vi har øvrige. Det sammenholdt med søjle 2, hvor vi har det, der blev overført fra 2003 til 2003, det giver så det korrigerede budget 2003, hvilket så er interessant at sammenligne med det helt oprindelige budget fra 2003. Så er der lavet en opgørelse i den femte kolonne over det, der så forventes at blive regnskabet, og så har man allersidst specielt det forventede overskud, der vil være at tilføre kassen, og hvad der øvrigt er plusser og minuser i forhold til det, vi kender i dag. Socialudvalgets område uden overførelse i gang udviser et samlet nettounderskud på 607.655, hvor underskuddet fordeler sig på flere områder. Socialudvalgets opbygningsfølgelse lykker især til sagens fulde oplysning. Det skal vi så se på tallene ved den første tilbevilling, hvor vi har den store budgetafgivelse, der jo egentlig er virkelig interessant. Børne- og kulturudvalgets område med overførelse af gang udviser et samlet nettounderskud på 199.155, hvoraf en væsentlig del af underskuddet vedrører en udgift ved langtidssygdom. Børne- og kulturudvalget anbefaler derfor, at der kompenseres for underskud på lønkonti i institutioner i forbindelse med blandt andet langtidssygdom. Børne- og kulturudvalgets område uden overførelse af gang udviser en samlet nettounderskud på 197.755, og udvalget anbefaler, at budgettet tilpasses forventet regnskab 2003. Og børne- og kulturudvalgets budgetopfølgning ligger også i sagen. På anlægssiden søges der om tillægsbevilling til en netto mereudgift på 786.178,
som primært kan henføres til fremrykning af anlægsarbejde fra 2004 til 2003 vedrørende Nye Kloak i Nørregade, udskydelse af anlægsarbejde fra 2003 til 2004 vedrørende trafiksikring af Købstrupvej, samt manglende salg af 6 grunde ved Møllevejen. Budgetopfølgning for anlægsområdet, det ligger også i sag. Og oversigt med noter for økonomiudvalgsdrift og finansområdet er til det fremsat. Samlet set udviser konto 7 og 8 et netto overskud på 2.415.472 kroner, hvor til at søge overskud skyldes primært kommunens overgang til det her OPS-system, et offentligt betalingssystem, samt yderligere lånoptagelse i forbindelse med fremrykning af anlægsarbejde ved vores nye kloak i Nørregade. Endvidere er der manglende indtægter på tilskud og udligningsområdet, samt et revurderet skøn over overskud til overførsel til 2004, hvor der ved budgetopfølgning i april forventes at kunne overføre 686.999 kroner, men dette er nu reduceret til 59.312. Budgetopfølgningen har således netto resulteret i en indstilling om en negativ tillægsbevilling på 723.928 over et beløb tilføres kassen. En negativ tillægsbevilling, det er altså noget af det, der er godt. Med en kassebeholdning primo 2003 på minus 352.700 og en forøgelse af de likvide aktiver i henhold til forventet regnskab på 10.368.460, forventes kassebeholdningen sidst på 2003 at udgøre 10 millioner. Økonomiudvalget anbefaler, at beløbet på den fælles vikarpulje prioriteres i forbindelse med årets budgetopfølgning i oktober og november 2003. Og anbefales i øvrigt godkendt som indstillet af administration og stående udvalg. Denne bemærkning om vikarpuljen lægger sig primært op af de bemærkninger, der er fra børne- og kulturudvalget om langtidssygdom på det område, dagpleje, børnehaver, skoler. Der er vi klar over, at der er nogle ting, der bør dækkes ind, men det beløb, vi har stående til, skal gerne ses og vurderes i forhold til et samlet billede af alle vores personalegrupper. Så det er derfor, vi sætter denne melding ud nu, om at man skal fordele denne pulje til økonomiudvalgets novembermøde, efterfølgende byrådsmøde, og derfor er der egentlig ligget til det, børne- og kulturudvalget har fremsendt, men at vi tager det med i den samlede pulje i næste omgang. Det jeg starter med at sige omkring vores budgetopfølgning er jo netop, at det jo er først på året, at vi skrider til handling. Det synes jeg nok, at vi kan være lidt tilfredse med i dag, at vi gjorde det på det tidspunkt, fordi det var et spørgsmål om at få bremset op i driftsomkostninger, hvor vi nu under det senere budgetpunkt må konstatere, at vi måtte igennem sparerunden, også med hensyn til 2004. Det kan så siges som lidt af en pudsig ting, at vi går ud over med en kassebeholdning på 10 millioner kroner. Men det skyldes altså for de 8 millioner kroner vedkommende, det der her øvrige finansforskydninger, hvor vi jo forventer et regnskab på 11 millioner. Og heraf der er de 8 millioner jo beløb, som dels kommer fra reguleringen af grundtakstsystemet, der var helt nyt i forbindelse med overgangen til dette år. Der var forskellige andre refusioner plus hjemtagelse og restlån vedrørende den høje plejecenter. Og så har vi så de 2 millioner, som nu kommer ind vedrørende OPS-systemet, det her offentlige betalingssystem. Det er simpelthen den pengestrøm, der går imellem staten og kommunerne. Der kan vi sige, at det er egentlig meget flot, at vi kan notere os 2 millioner i dag, men vi skal lige huske nogle år tilbage, hvor staten regulerer den anden vej og flyttede betaling nogle dage. Der havde vi et vel nok større minus, der så gik den anden vej. Men de her betalingsstrøm, det er jo store summe, der drejer sig om, så derfor en dag eller to kan give noget forskydning. Men det kan let bringe lidt flimmer på skærmen, synes jeg, i forhold til det, at vi skal vurdere, hvordan den økonomiske situation ser ud. Det var budgetopfølgning. Sådan. Budgetopfølgning for de første 7 måneder af 2003 viser jo tydeligt, at udgifterne
for Munkebo er steget kraftigt. Det oprindelige budget viste en samlet drift på 180 millioner kroner, og det forventede driftsresultat forventes nu at blive på 188,3 millioner kroner, eller omkring 8 millioner mere. Vi kan i Venstre også kun være tilfreds med den økonomiske ansvarlighed, der blev vist af forvaltningen, byrådet og institutionerne. Dels ved beslutningen i december 2002 for stop for diverse omkostninger, dels ved en ny og meget strammere drejebog for økonomisk opfølgning i 2003, og endelig selvfølgelig ved gennemførelsen af de besparelser på omkring 3,5 millioner kroner, der blev lavet i maj 2003. Nu vokser træerne jo som bekendt ikke ind i himlen, og der er også nogle betænkelige udviklinger i de budgetopfølgningstal, vi har nu. Som alle nævnte taler sidst, så skyldes en stor del af stigningen i vores kassebeholdning jo ganske få forskydninger i betalinger til staten. Og nettoeffekten er jo, at cirka 25% af vores kassebeholdning udelukkende skyldes en enkelt dags forskydning i udbetalinger. Og det kan vel ikke kaldes en reel og klar likviditetsforbedring. Endvidere kan vi også se af dagformen på, at vi tager 1 million af kassen, fordi vi har stigninger i ikke styrbare omkostninger. Og det er en funktion af den definition, vi har af vores omkostninger, er styrbare og ikke styrbare. Og vi kan i Venstre godt være betænkelige ved den automatik i blot at tage pengene af kassen ved overskridelser. Det var noget af det, Claus nævnte tidligere, og vi håber, at det er en problematik, som vi kan diskutere i kommende tid. En meget betænkelig udvikling er stigningen i de sociale udgifter. De er vokset, som vi kan se, oversigten fra 70 til 80 millioner kroner, eller mere end stigningen i de samlede udgifter. Og det har jo været nævnt her i byrådssalen, at Munkeboet får fuld dækning fra staten på disse omkostninger. Jeg synes jo, det er interessant at se af opdelingen, at vi jo har en reel stigning i udgifterne på det sociale område på 8 millioner, men vi får kun en lille halv million mere i øget tilskud og udligninger fra staten. Det viser efter min mening det rigtige i Venstres forslag til byrådsbeslutning fra februar i år, hvor vi jo næsten enigt byrådet blev enige om, at fagudvalget skulle føre en stram udgiftskontrol og budgetkontrol, og at vi specielt i socialudvalget skulle arbejde aktivt på at få folk i aktivering og ud af sygdom så hurtigt som muligt. De forhold er selvfølgelig med til at sætte pres på vores udgiftsniveau fremover, og vi må fortsat styre udgiftsudviklingen og sætte mål for, hvordan vi kan nedbringe det samme udgiftsniveau. Vi har nogle flere kommentarer, men dem vil vi godt reservere til budgetbehandling i 2004, som er det næste punkt. Ellers kan Venstre fuldt ud tilslutte sig de forslag, der ligger i de her dagsordenspunkter. Tak. Nu kan jeg jo ikke lade være, Søren. Fordi vi plejer sådan ikke at bringe så meget partipolitik ind. Men du siger, at stigningerne på det sociale område er meget markante. Det er overførselsindkomsten. Dem har regeringen faktisk jo kompenseret først med 3,2 milliarder, og så med 400 millioner kroner i fredag. Det er 3,6 milliarder kroner. Og hvis de så bare havde delt dem ud til kommunerne efter de omkostninger, eller de kommuner, der havde de omkostninger, så var det ikke så glemt for os. Men man deler ud efter de bloktilskudskriterier. Og det vil sige, det er den omvendte opinut, at dem, der egentlig har det større høje indtægtsgrundlag, de får mest. Så tilbage til Venstre, kan du ikke lige sige til Lars Løkke Rasmussen, at vi så gerne, at alle 3,6 milliarder var delt efter det kriterie, hvor udgifterne er. Så står vi lidt uafgjort. Ja, værsgo. Det kan jeg jo sige, at de har allerede sagt. Det var godt. Så om man så lytter efter mig, en enkelt byrådsmedlem i Munkebo, det er for tiden vise, men jeg deler fuldt ud bekymringen, at vi får ikke fuld og komplet kompensation for stigningen i de sociale udgifter. Og det er ikke fair. Det er ikke noget for noget, som regeringen har udtrykt, og det håber jeg virkelig, at man får ændret. Ikke desto mindre kan vi jo så konstatere, at vi jo får en delvis kompensation, men at vi mangler halvdelen. Så det her koster os cirka 5 millioner kroner, og det er noget af det, vi skal spare i næste års budget, og det diskuterer vi næste gang. Tak. Så var det. Ja, nu taler vi om, at nu har vi endelig taget os sammen til at få styr på det her budget. For mig lyder det som om, at det har vi ikke bekymret os en pind op tidligere. Vi har været uansvarlige alt i år. Men sandheden er jo,
De 9 millioner, vi fik i tilskudsbevilling, det dækker jo stigningen i de sociale udgifter resten af året. Så hvis vi passer lidt bedre på, det har vi jo, så havde vi jo fået pengene ind i budgettet, så vi kunne holde, skal vi sige, budget til de der sociale udgiftsniveau, vi har og har haft, for det er jo ikke sket så resten af året en nedgang i udgifterne. Vi har bare fyldt kassen op, så det kunne holde resten af året. For mig er det mere spændende måske, om det der budget, som nu har til første behandling, om lidt, om de der, skal vi sige, lidt underlige tal, når vi ser budgetter og regnskaber, om det samme forhold vil gøre sig gældende til næste år, hvor vi i andet år er med at bruge flere penge, vi har budgetteret med. Det har aldrig nogensinde været udsat for, at vi ikke har gjort, nemlig. Det er spørgsmålet, om vi er i stand til at holde, for om de siger, at nogle penge skal betales. Det er spørgsmålet, om den politik, vi fører, er i stand til at holde det niveau, vi har i dag. Jeg ser måske et tegn i samfundsudviklingen, at det er måske yderligere stigninger på vej for beskæftigelsen her på Fyn, og dermed følger som regel også stigende dagpengeudgifter til sygdom. Det er ligesom de to hænger en lille smule sammen. I hvert fald arbejdsmarkedets mulighed for at beskæftige, er i hvert fald for mig at se ikke særlig gunstig i øjeblikket. Om de bliver bedre til næste år, ved jeg ikke. Men jeg hilser også med glæde, at vi har fået nedsat en embedsmandsgruppe, der på tværs, det er måske det bedste, vi har lavet nu, på tværs tager budgetterne og kigger på dem, så man ikke kun i forvaltningen sidder og kigger med egne øjne, men også har, skal vi sige, en gruppe, der kan kigge dem over skulderen og sige, måske også at lave et redegørelse om, hvorfor tingene strider. Det er mest værdifuldt i vores forsøg på at holde budgetterne. Med at stige penge her og budgetopfølgning. Det siger jeg selvfølgelig også mod for, men vi skal ikke tro, at vi har været særlig skrabe til at holde udgifterne nede, for vi har jo for en stor del, som vi kommer med bevilgningen. Ja, og Kurt Andersen. Som det er blevet sagt, så er det opfølging for de første 7 måneder af året. Og vi har jo en vis erfaring for, at det ser temmelig pænt ud på den her tid af året, men også at de sidste 5 måneder godt kan give nogle overraskelser i de afvigelser fra forudsætninger, som er blevet gjort. Derfor er mit spørgsmål, har vi inkluderet nogle reserver nogle steder i de tal, der ligger her, således at en afvigelse positiv eller negativ ikke lige direkte med det samme slår igennem på bundlinjen? Nej, vi må sige, der ligger ikke nogen reserver inden nogen der andet, det der er beskrevet. Selvfølgelig er der jo så det, der sker med kassebeholdningen, som vi må sige er reserven. Vi må ikke i de kommunale regnskaber operere med, at vi henlægger til reserver ud over det, der er i kassebeholdningen. Så vi har jo så det, som jeg starter med at redegøre for den kassebeholdning, men det må vi være enige om, den er jo skrøbelig, for en stor del af pengene er jo reelt forsyningsvirksomhederne. Det er jo halvdelen af det, så derfor der er den skrøbelig, men reserverne det er kassebeholdningen. Tak, Simon. Det var det, jeg nævnte før. Vi skal huske på, at vi har lagt de 9 millioner overført til det sociale område. Det er jo dækkende for resten af året på det niveau, vi havde, da vi bevilgede pengene. Så de store afrasser skulle efter min mening ikke komme fra den side, for vi har det der sygedagpengeniveau og kontanthjælpsniveau. Det ligger der faktisk på. Hvis det ikke sker store ændringer, så ligger det faktisk på det niveau, som er årsaget til, at vi skulle bruge det lige. Så der i ligger der trods alt en reserve, efter min mening. Vi har ikke fortsat den optimistiske tankegang, vi havde omkring budgettet sidste år. Ja, Jan Johansen. Noget af de ting, som Søren er kommet med, nogle af de ting, som Tage er kommet med, vil jeg komme ind under på næste punkt, som her budgettet. Men jeg vil selvfølgelig sige omkring budgettet over 2003, det er rigtigt, vi har fået lagt penge i, men det var jo udefra, at vi godt kunne se, at vi havde lavet det for optimistisk budget i år 2002. Og derfor måtte de fremskrive det.
Og vi tror ikke på, at der bliver de store overskridelser. Vi håber selvfølgelig på, at der også kan spares lidt. Men altså, de store overskridelser er vi sikre på, at de kommer i hvert fald ikke. Men det rigtige, som Tage siger, det er utrolig svært at styre sådan noget som kontanthjælpsmodtagerbeløbet lige for øjeblikket, fordi arbejdsmarkedet er katastrofalt på Fyn, meget katastrofalt, højere end på landsplan. Så. Men vi har selvfølgelig lidt styringsværktøj, vi kan styre efter, men det vi plejer normalt at kan se, det er jo, at der høj beskæftigelse, så er det også lettere at få folk tilbage på arbejdsmarkedet fra kontanthjælpen. Men det er jo ikke lige det, der vises tegn på lige for øjeblikket. Ja, budgetopfølgning 2003 opfatter jeg med som godkendt. Det er så første behandling af budget for 2004 og overslagsåret. Vi har budgetseminaret den 21. og 22. august, og da fremlagde administration budgetændringsforslag for områderne anlæg, den kirkelige linje, takstkalkulation, låneoptagelse. Og disse ændringsforslag er til lige med en refusionsberegningskorrektion, hvor anlæggevirkningen er forudsat lånefinansieret i år 2009, indarbejdet i det budgetforslag, som økonomiudvalget behandlede på sit møde den 5. august 2003. Konteringsmæssigt er et budgetbeløb flyttet fra funktion 598 til funktion 334, hvilket har en mindre indflydelse på fordelingen af realvækst. Totalt budgettet ser efter ud som det følger af skemaet nedenfor, hvor det hele er 2004 priser. Drifter anlægger i 2004 priser, det øvrige beløb er i løbende priser. Og der fremgår så af skemaet, hvordan omkostningerne fordeler sig, socialudvalg, børn- og kulturudvalg, teknisk udvalg, økonomiudvalg, og så har man driften i alt, og så har man finansieringsposterne og anlæg, og så fører det sig frem til, at der er en balance til omkring 0 i alle årene, faktisk jo så et lille underskud på 352.000 i første år, 44.000 i næste år, med videre. Budgetforslaget, det baserer herefter på blandt andet følgende forudsætninger. Uændrede skatteprocenter og promiller i forhold til 2003. At vi vælger statsgarantien for skatter og tilskud i 2004. At vi forventer at modtage et statstilskud på 1,5 millioner kroner som vanskeligt stillet kommune. Det er det, der bliver bekendtgjort den 22. september, hvordan det fordeles blandt landets kommuner. At der findes finansiering af en ikke indarbejdet forventet forøgelse af udgifter til arbejdsskadeforsikring. En realvækst fra oprindelig budget 2003 til budget 2004 på 23,07% i de sociale indkomstoverførsler og på en negativ vækst på 1,13% i de kommunale serviceudgifter. At kommunens likvide aktiver reduceres fra 10 millioner primo 2004 til 6,4 primo ultimo 2009. Og at kommunens gæld til forsyningsvirksomheder i samme periode reduceres fra 6,1 til 1,3. Det er altså et spørgsmål om de to kasser, at vi leverer borgerne tilbage, det bliver til gode. Til gengæld reduceres vores kassebeholdning næsten tilsvarende. Der er vedlagt oversigt over indarbejdet budgetændringsforslag, og der er surført investeringsoversigt, som også er tidligere udsendt. Og specielle budgetbemærkninger, kan de sige, at der står, at de er indlagt i sagen. Det er de ikke, men de er udsendt til alle her på torsdag. De ligger faktisk her nu. Det er således det, som vi har som grundlag for førstbehandling. Proceduren er jo den, at vi i dag oversender budgettet til anden behandling. Og det vil sige, at hele proceduren med høring af forskellige parter i sagen træder i kraft. Skolebestyrelsen som medarbejder og andet. Således at de kan forholde sig til tallene. Det er det, vi agter at gøre til budgettet, kan vi sige, så det skal de forholde sig til. Og så må vi sige, det er jo en klart løbende proces, det her med at lægge budget, som jeg nævnte før, så fik vi at vide i fredags, at KL og regeringen havde forhandlet omkring
En midtvejsregulering, altså en regulering af de statslige tilskud midt i et år, på baggrund af, om der sker ændringer i udgiftsfordelingen, og netop den garanti, der ligger omkring indkomstoverførsler, gør så, at staten må af med 400 millioner ekstra. Det har vi nu i dag fået regnet helt nøjagtigt ud til, at det betyder, at vi får 373.000. Det var jo dejligt. Så har vi en anden post, der hedder arbejdsskadeforsikring, som vi vidste ville stå igennem med et større beløb. Og det er faktisk et beløb, der meget modsvarer det, jeg sendte ud på tilsvaret. Men så er der også en følge af det, at man i fredags konstaterer, at overførselsindkomsterne stiger. Den følge vil have virkning for de kommende år. Så selve den model, som vores økonomifolk nu beregner statslige tilskud for de kommende år, den vil også ændre sig lidt. Så derfor står vi i en situation, at vi jo faktisk lige skal trække vejret lidt til, vi når sidst på måneden, hvor vi dels får at vide, om vi får tilskud som særlig vanskeligt stillet kommune, og hvordan alle disse reguleringer falder på plads. Men generelt vil jeg sige, at vi jo har været igennem et forår og en budgetfase, hvor alvoren jo har slået igennem tydelighed. Vi har i denne her fase og budget til næste år skulle bespare en 5-6 millioner kroner, inklusiv altså drift, inklusiv anlæg. Vi så skredet sidste år og har så ført det over til i år, og det får så selvfølgelig konsekvens for 2004. Og det kræver, som vi lige har været inde på, en meget tæt budgetopfølgning. Vi ved også, at det er for Munkebo, at vi sådan set holder fanen højt. Og blandt andet har vi nogle fyrtårne, som vi mener er væsentligt for os, ikke mindst i relation til omverdenens opfattelse af Munkebo. Måske også i relation til nye tilflyttere, at der er nogle ting, som vi er stolte af, og som vi gerne vil passe godt på. Og der er et restpunkt omkring et beløb til fritidskonsulent eller musikskole på 150.000, og så er der en besparelse på biblioteket, som vi måske nok synes er blevet for voldsomt på cirka, hvor der er et beløb på cirka 90.000, vi meget gerne ser ind i det. Jeg vil dog anbefale, at vi i denne fase ikke går ind i og snakke det i detaljer nu. Vi har aftalt, at vi mødes fredag den 26. september kl. 14 om eftermiddagen, og så bliver vi så indtil vi er færdige. For jeg håber, at vi sådan set alle 13 på samme måde som ved første budgetseminar kan snakke os frem til at få enighed om et problem. Vi plejer også at sætte en dato på for ændringer i forhold til den formelle procedure, og der kan man så fremsætte ændringsforslag frem til mandag den 29. i 9. Således ser det ud. Vi kan se, at det her spil, der foregår i kommunerne over hele landet, senest kom der en melding fra de 5 store kommuner, og jeg mener, at netop det store problem, vi har som kommuner med at budgettere, det er altså, at vi har et skævt udligningssystem. Et system, der ikke virker på en måde, så vi i de enkelte kommuner kan lave automatiske beregninger, der gør, at vi egentlig kan følge tættere på tingene. Det håber jeg meget, og der kan vi jo hjælpe hinanden i forhold til en dialog med vores folketingspolitikere og sige, at det er altså meget vigtigt, at vi får det i orden. Fordi det er altså nogle kommuner, der pludselig bliver meget klemt. For på samme måde, som jeg kan sige, at i fredags får vi så ikke det kompensation, som vi skulle have, så er der altså andre kommuner, der reelt får for meget i kompensation. Og det skulle jo så gerne give sin virkning i, at de sætter skatten ned. Men det er kun en lille håndfuld kommuner, der har været egentlig gør det. Og det er jo det, der gør, at der bliver et skisma mellem kommunerne. Dem, der har for meget, de får mere. Dem, der har for lidt, får for lidt. Det kan ikke fortløbende blive ved, så derfor der mener jeg, at det er udligningssystemet, vi må bede om, der bliver kigget på. Men jeg er tilfreds med det arbejde, der er gjort. Det har været svært. Vi har holdt dialogmøder med vores forskellige grupperinger. Skoleområdet, passningsområdet, ældreområdet, som vi gør her i august måned. Jeg vil gerne kvittere her for, at stemningen har været positiv på disse møder, selvom det ikke var rosenrøde tale omkring tallene, men der fornemmer jeg en forståelse for, at sådan ser verden altså ud, og det skal vi se at få det bedst mulige ud af, og det forventer jeg også, at vi, når vi får landet her om
stramme tider. Ja. Ja, Johansen. Ja. På gruppens vej skulle jeg hilse at sige, at det er ikke den mest spændende tid at være politiker lige for øjeblikket. Den økonomiske situation, som kommunen er kommet ud i, gør, at vi skal ud og skære i servicen på områder, skoler, ældre, ja i det hele taget, servicen til borgerne. I Socialdemokratiet havde vi gerne været forud, men vi var tvunget ud i den her sparerunde. Nu har Palle nævnt det to gange, men jeg kan heller ikke lade være med at sige det. Altså, vi er faktisk lidt uden skyld i, at vi skulle lave de besparelser her. Jeg vil give regeringen skylden i den udligningsmåde, som de går ud til kommunerne på. Dem, der har store skatteindtægter og små sociale udgifter, de får mange penge. Dem, der har, får lidt ind i skat og store sociale udgifter, de får lidt penge tilbage. Og du sagde, altså, jeg kan huske, at regeringen i sit valgprogram stillede op som, som en social og retfærdig regering, og den trådte til, var de samme vise, hvor de kom med. Jeg ved sgu ikke rigtig, du kaldte Palle den Robin Hood, og jeg mener, at det er bare med omvendt foretegn, som Palle sagde, vi tager fra de fattige og giver til de rige. Nu fik jeg også lidt luft. Vi kan heller ikke lade være med at komme med en god opfordring en ekstra gang. Det er egentlig at komme til BUS, Venstre og Konservative. Det er jo deres folk, der sætter på regeringsmagten. Og at prøve at gå ind og forklare dem en ekstra gang, at den her udligningsordning, den er dybt hamrende uretfærdig. Og det går ud over vores borgere, den måde, som de udligner på. Selvfølgelig kun, hvis I har den samme opfattelse som os andre. Det er klart. Nå. Jeg vil tilbage til budgettet. Vi synes i gruppen, at budgetseminaret gik godt. Vi fik lagt et fornuftigt budget ud for de besparelser, som fagudvalgene var sat til. Men jeg synes også, at fagudvalgene har gjort et godt stykke arbejde, selvom det er utrolig svært. Men vi synes, at besparelserne, der er fundet, det er dem, der gør mindst ondt, hvis vi kan udtrykke det sådan. Der er nogle udstående punkter tilbage, som biblioteket, musikskolen og fritidskonsulenten, men dem vil Kate sandsynligvis sige lidt om. Jeg har også læst og hørt, at Venstre vil svare mere på overførselsindkomsterne, som kontanthjælp og sygedagpenge. Det har jeg læst i avisen, og jeg har også følt det. Så der ikke skal spare så mange penge på de andre områder. Vi kan da kun være enige med Venstre. Det må være målet, og det har altid været målet, og det tror jeg aldrig, vi har været uenige om. Og jeg er også den overbevisning, at det har Socialudvalget arbejdet på hårdt hele tiden, og det er Socialudvalgets mål. Det ved Claus, som selv sætter for Venstre i Socialudvalget og er med til at arbejde på. Jo hurtigere de kommer tilbage på arbejdsmarkedet, kontanthjælpsmodtagerne, eller får en afklaring på deres situation, jo bedre er det personligt. Sygepengedagmodtager, jo hurtigere en person får en afklaring på sit sygdomsforløb, jo bedre for personen. Men man skal også lige tænke fra venstre side af, det er mennesker, vi arbejder med, og ikke maskiner. Mennesker reagerer forskelligt, selvom de er ude i den samme situation. Vi skal have de menneskelige aspekter med i forløbet. Det må vi aldrig glemme som politikere, selvom vi skal ud og lave store besparelser. Så vil jeg godt sige omkring udgifterne på overførselsindkomsterne. For det er vel kun dem, man går efter fra Venstre og siger, at det er vel ikke ældreområdet, der skal lægges besparelser ind. På kontanthjælpsområdet, jamen, der mener jeg helt, eller der har vi arbejdet meget målrettet med at få folk tilbage på arbejdsmarkedet. Med straksaktivering, ja, vi har sågar i år brugt privat firma i forbindelse med aktivering for at få folk tilbage i fast arbejde. Vi må sige, det var et meget dårligt resultat, for vi fik klingen i arbejde ved at hyre et privat. Men vi kæmper med en høj arbejdsløshed, som jeg var inde på lidt før i det forrige punkt. Og vi kan jo sige, at på Fyn er vi utrolig hårdt ramt. Vi har en større arbejdsløshedsprocent end resten af landet. Så vi ser ikke ud til, at vi går lysere tiger i mø på Fyn. Men vi har alligevel valgt den offensive strategi i Socialudvalget. Vi har nemlig vedtaget at ansætte en jobkonsulent mere, som I selv ved, det har været op i byrådet, for at føre en mere offensiv indsats på området
forfører det ud i livet. Og det er jo simpelthen fordi, at vi vil gerne have en kontakt rundt omkring, større kontakt til arbejdsgiverne rundt omkring. Det ved vi, det bærer frugt. Og den her jobkonsulent er jo selvfølgelig selvfinansierende, så det vil sige, at det skal tages af de midler, vi sparer. Vi kan jo selvfølgelig også håbe på et mirakel på arbejdsmarkedet, men jeg tror nu ikke lige, at jeg kan se det lige foran mig. Og hvis vi går hen og laver flere besparelser på kontanthjælpsområdet, så mener jeg helt klart, så skal vi lige tænke tilbage over 2002, hvor vi har et optimistisk budget, hvor vi har fået den regning her. Og for hver gang vi sparer en million på det her område, og det ikke holder, så skal vi hen og finde to næste år. Så derfor så mener jeg helt klart, at vi har ikke lagt flere ind i budgettet til næste år. Det er jo sig selv en optimisme, som Tage egentlig er lidt ind på, hvordan kommer det til at se ud. Men vi har nogle værktøjer, som vi arbejder med, og derfor tror jeg på, at vi kan holde budgettet. Men lægge en yderligere besparelse ind, den tror jeg altså ikke på. På sygedagpengeområdet har der også været arbejdet meget målrettet de sidste par år. Og hver års budget 2003 og 2004 kan ses. Og jeg ved ikke, om det er et af dem, som Vester også vil gå ind og spare på. Men efter at vi har tilrettet virksomhedsplanen, eller lagt en besparelse ind fra 2002 regnskab til 2004 på 30% på hele sygedagpenge. Alene besparelsen på budgettet i år 2003 til år 2004 er der 24% på området. Den største besparelse ligger selvfølgelig i at få de langtidssyge hurtigt afklaret i deres sygdomsforløb. Men 24% lyder utrolig meget, og det synes jeg også selv. Men det er klart, at i virksomhedsplanen ligger der nogle nye tiltag og nogle nye værktøjer, som er blevet til rådighed i forvaltningen. Så derfor tror jeg på, at vi kan holde det. Men jeg mener helt klart, at at lægge flere besparelser ind på det sociale område, det synes jeg er en ret dårlig idé, for vi ved, at det kommer tilbage, hvis det er, at vi ikke kan holde budgetterne. Og der har jo været et udtryk for, at man tror ikke rigtig på ude i horisonten, at der lige står en optimisme af erhvervslivet kommer i gang på byen. Men jeg tror så til gengæld, at de budgetter, vi har fået lagt, at dem kan vi holde. Tak. Søren, vil du have sådan? Budgetforslaget for 2004 viser en uændret kassebeholdning sammen med 2003. Budgetforslaget viser en nedbringelse af kommunens gæld. Det viser en nedbringelse af gælden i forsyningsselskaberne. Det indeholder ikke skattestigninger. Det balancerer med andre ord stort set. Det synes jeg er rimelig flot. Og den økonomiske ansvarlighed, som jeg omtalte under diskussionen af det sidste punkt med budget 2003 og dens opfølgning, den ser altså ud til at fortsætte i 2004 og i de budgetoverslagsår, vi har frem til 2009. Og det kan vi jo selvfølgelig kun i Venstre være tilfreds med. Der er alligevel grund til, at vi tager forbehold for det fremsatte budgetforslag, og det vil vi så diskutere på budgetseminaret. Vi vil selvfølgelig fremsende det til anden behandling. Og baggrunden for de forbehold er, at vi ønsker at fremtidse kommunebo i årene. Det vi vil gerne gøre på trods af de besparelsesforslag, der er indarbejdet i budgetoplægget. Hvert af de tre store udvalg har skulle spare 1,4 millioner, således at den samlede økonomi kunne hænge sammen, og det gør den jo, som jeg lige fortalte. Ved at se samlet på de her besparelsesforslag, er det Venstres mening, at de rammer forkert. Vi risikerer at amputere eller endnu miste nogle af de fyrtårne, som vi kan være stolte af. Fyrtårne, som kan være med til at profilere Munkebo i årene fremover, når vi skal tiltrække flere børnefamilier til byen. Det drejer sig om de foreslåede besparelser på musikskolen, biblioteket og ungdomsområdet. Og Venstre vil også gerne her i de budgetforhandlinger, der skal foregå på det kommende budgetseminar, foreslå endnu en gang, at der også afsættes et mindre beløb til at starte på indførelsen af rummelighed i folkeskolerne. Så kan man så spørge, hvor skal vi så finde de penge? De skal også gerne finansieres. Det hører vi så ikke noget om, hvis vi ønsker at gøre det fra Socialdemokratiets side, men det kommer så måske. Et område, jeg har peget på, det er jo det sociale område.
Vi ser jo også i budget 2004 en fortsat stigning i udgifterne til det sociale område, så hele det område stiger til næsten eller til 83 millioner kroner. Og det er jo så en stigning fra 70 millioner kroner sidste år i det oprindelige budget til 83 millioner kroner i år. Venstre mener grundlæggende, at det er både økonomisk og socialt uansvarligt. At sørge for, at vores medborgere kommer hurtigere i arbejde og hurtigere ud af sygdom. Jeg kan forstå, både på det Claus har sagt til mig, men også på det, du sagde, Jan, at der i Socialudvalget er i gang sat flere analyser og flere arbejder for at fastlægge nogle operationelle mål og definere handleplaner for at nå disse mål. Vi kan dog ikke se en effekt, en virkning af de her handleplaner i det budgetforslag, der ligger her. Der er en stadig stigning i de her omkostningsgrupper. Og hvis der så ikke indarbejdes forbedringer af budgettet, ja, så håber Venstre i det mindste på, at det her arbejde i Socialudvalget og i forvaltningen kan være med til at stoppe en fortsat udgiftseksplosion. Og måske endda betyde, at vi aktuelt kommer til at bruge færre kroner på det område fremover. Andre områder, hvor vi kunne kompensere for en stærkere indsats på børne- og ungeområdet, kunne være yderligere besparelser eller ved at reducere vores mål for kassebeholdning. Vi vil godt i Venstre lægge op til en pragmatisk løsning på det andet budgetseminar i september, således at vi kan få en løsning, der finder bred tilslutning blandt alle partier i byrådet. Som afslutning vil jeg så sige, som kommentar til Jan Johansens indledning, at jeg synes, det er spændende at være politiker. Det her viser, at vi er med til at prioritere, og vi lægger vægt på forskellige områder. Men når vi så lige tager det næste diskussion, så kan vi jo så ikke desto mindre konstatere, at det jo er lykkedes os at finde besparelser for over 4 millioner kroner, uden en større diskussion, og uden at vi mener, at det rører kerneområder i kommunens service. Det tyder jo på, at det skattestop, som regeringen jo har gennemført, følge op på, er en ganske udmærket idé, og det tvinger os i kommunen til at effektivisere og se på vores kerneydelser. Og her i Munkebo har vi altså kunnet spare 4 millioner kroner, uden at det gør meget ondt. Det er bemærkelsesværdigt, og man kan jo så spørge retorisk, hvorfor har vi ikke gjort det for længe siden. Jeg vil selvfølgelig også gerne og vil så tilslutte os, at vi oversender budgettet til anden behandling. Tak. Så var det Kurt Andersen. Det har jo ikke været let for mig at komme til at forstå, hvad det her budgetforslag det egentlig tager udgangspunkt i. Og det har heller ikke været let at forstå, hvilke konsekvenser dets gennemførelse vil få for byens borgere. Men et medlem af byrådet har jo pligt til at gøre sit bedste for at finde ud af disse sammenhænge. Og der er så bestræbt mig på efter bedste evne. Det er jo meget ofte blevet sagt, også her i salen, det er skrevet i den store fynske avis, at Munkebos økonomiske problemer stort set alene beror på sociale omkostninger, der i 2002 og 2003 bare er steget og steget. Men også lidt, at Munkebo måske ikke behandles fuldstændig retfærdigt af de centrale danske myndigheder. Jeg har hørt og læst om det der mange gange, læst det i interviews, læst det i pressemeddelelser. Og man kan også se det, at det materiale, der er udsendt til dette møde, hvor der står, at indkomstoverførslerne er steget med 23,07%, og omkostningerne ved service er faldet med 1,13%. Det er meget nøjagtige og præcise beregninger. Så det skulle være helt utvivlsomt, at viceborgmesteren har ret i det, han sagde før, at de problemer, vi har stået over for, og måske også i nogen grad står over for stadigvæk, skyldes regeringen, og byrådet er stort set uden indflydelse på det. Nu er det desværre sådan, og det er måske en følge af min høje alder,
at jeg er mere tungt opfattet end andre her i byrådet. Derfor har jeg været nødt til at tage frem helt konkrete tal fra de kommunale dokumenter, regnskab, budgetter osv. Og ved hjælp af disse tal forsøgt at overbevise mig selv om, at det, som I andre allerede har fuldt overblik over, nu også er helt rigtigt. Og den talgymnastik, som har taget lang tid, har ført mig til en fast overbevisning om, at de samlede socialomkostninger i 2001, da det her begyndte, var 64,9 millioner. Og de bliver i 2004, efter det materiale vi har, 82,7. Forskellen på de to tal er en stigning i sociale udgifter, som byrådet og kommunen stort set er uden indflydelse på i alt 17,8 millioner kroner. Og hvis jeg går videre i min talgymnastik, studiet i disse regnskaber og budgetter, så finder jeg et nyt tal, som jeg kan sammenligne over årene, og det er refusioner og tilskud. Beløbet var i 2001 26,6 millioner, og det er efter budgettet i 2004 45,5. Og det betyder, at vi har fået en indtægt, som vi ikke selv har indflydelse på. Den kommer ligesom udgifterne til socialomkostninger påføres os udefra. Vi har fået en stigning i indtægt på 18,9 millioner kroner. Og det betyder, at når man sammenligner tallene, at så kan man sige, at siden 2001, så er stigningen i de sociale omkostninger blevet 1 million kroner mindre end stigningen i refusioner og tilskud. Og så kunne man vel godt sige, at egentlig så burde vi jo have regnet med, at i hvert fald inflationen skulle omkostninger stige med. Men det er altså dækket ind. På det grundlag, så mener jeg pludselig, at viceborgmesteren ikke kan have helt ret i, at det hele skyldes regeringen. Der må være andre forhold, der er årsag til, at vi har haft disse problemer. Man kan så spørge, hvad det er. Og det har jeg kunnet finde et svar på ved at fortsætte talgymnastikken og sammenligningen over årene med alle de konti, jeg har kunnet finde frem. Og der viser det sig, at næsten alle konti har en udvikling, som man let kan forstå. Det er en stigning, der i størrelsesorden følger inflationsraten. Men der er tre poster, som virkelig falder i øjnene, og som tilsammen betyder, at vi har for 2004 en manko, der skal dækkes ind. Den første post, der falder i øjnene, det er vores indtægter fra skat. Der er det helt klart, at vi har fået et markant fald i stigningen i forhold til, hvad vi har været vant til i de sidste mange år. Et meget markant fald. Stigningen kan næppe følge med inflationen. Og det er jo givet et stort problem. Og det næste tal, der falder, den næste linje, der falder i øjnene, det er omkostninger til det, som kaldes administrativ organisation, som er steget væsentligt mere end inflation. I størrelsesorden op til 10% om året. Og den tredje post, som falder i øjnene, det er kommunens bidrag til idrætscentre, som er steget med næsten 90% i forhold til det, der var regnet med i 2001. Om skatteindtægterne er det jo blot at konstatere, at den realiserede stigning jo næppe er i størrelsen som inflationen. Og vi kan ikke, som tidligere, da der var tilsvarende problemer i 2000, øge skatteprocenten
med 0,6% eller 0,8%. Hvis vi havde gjort ligesom i 2008 med 0,6, så havde vi altså fået ca. 9 millioner kroner mere, og så havde vores problemer for så vidt været løst. Men det kan vi altså ikke mere. Det er udelukket. Indtægterne fra ejendomsskatter, de ligger fladt, der er lagt løv over, og det er helt givet, at lønindkomsterne i vores lille samfund er stærkt stagnerende. Der er ikke, som jeg også tror, viceborgmesteren sagde, nogen udsigter til, at det her det bliver meget bedre i fremtiden. Mit bud på at få en større indtægt på skatterne, det er at gøre, ligesom der er andre driftige kommuner, der har gjort, nemlig at få ført en politik, der søger at tiltrække flere og nye skatteborgere. Det er den eneste mulighed for at komme videre frem ad den vej. Med hensyn til omkostningerne til administrativ organisation, så synes jeg, at det viser klart tallet, at en pengerigelighed efter skattestigningen i 2000 har ført til, at der i de efterfølgende år er kommet en temmelig kraftig udvidelse. Først gik man fra 19,5 millioner om året til 21,5 og til 23,5. Det er en stigning, som når man har en skatteindtægt, der stiger med mindre end 3% om året, ikke er acceptabel. Og derfor i mine øjne, vi er nødt til at bevæge os tilbage af den vej. Og som alle ved, så var forventningerne, da beslutningen om udvidelsen af idrætscentret blev truffet, at beløbet, der skulle betales af kommunen om året, ville blive det, som det var, ca. 2,6 millioner. I det budgetforslag, der ligger på bordet, er det samlede bidrag sat til 4,6 millioner. Tilsammen så gør disse tre poster, at vi har en manko for året 2004 på i hvert fald 10 millioner, måske lidt mere, hvis vi vil forudsætte, at vores livsstil, som den har været igennem årene, skal fortsætte uændret. Der mener jeg, at når det ikke helt kontant og konkret er de sociale omkostninger, der er årsag til vores problemer, så vil der heller ikke løse disse problemer, at vi blot filer og pindehugger på disse sociale omkostninger eller andre omkostninger. Der skal andet og mere til for at føre os frelst ud af morasset. Hvis ikke vi gør det, hvis vi blot fortsætter nu, er det min fulde overbevisning, at vi vil få yderligere problemer, der vokser år for år. Jeg mener, at der er en meget betydelig risiko for, at for forudsætningerne for de foreslåede fremskrivninger frem til år 2009 ikke kan holde, men at vi ligesom i 2001, 2 og 3 får væsentlige overskridelser. Den holdbare løsning består i at gøre sådan, som man har gjort det også andre steder, nemlig at tiltrække nye skatteborgere. Samtidig med selvfølgelig, at man styrer de omkostninger, som kommunen har direkte kontrol over, så stramt og godt som overhovedet muligt. Munkebo har i natur et fantastisk godt udgangspunkt for at tiltrække nye skatteborgere. Men at det ikke har været tilstrækkeligt, det kan vi jo se af udviklingen over de seneste år. Vi har også, tror jeg, et godt skole- og ungdomsvæsen. Der er andre kommuner, også her på Fyn, som har vist, at omtale og forståelse af fremragende skoler kan virke som magneter på tilflyttere. Også af den grund, men selvfølgelig først og fremmest af hensyn til børnene, så skal vi blive ved med
at udvikle vores skoler, nå frem til, at de virkelig er fremragende, og at de også bliver opfattet som værende fremragende. De positive tanker, som ligger til grund for det begreb, der kaldes den rummelige folkeskole, kan jeg tilslutte mig. Men jeg tror ikke på, at begrebet kan anvendes som grundlag for kortsigtede besparelser. Efter at jeg har været med til at lytte til engagerede, konstruktive og positive skoleledere, lærere og også medlemmer af skolernes bestyrelser i en debat, er jeg overbevist om, at en god og ordentlig gennemførelse af denne idé her i Munkebo kan føre til kvalitetsvækst og på længere sigt også til omkostningsreduktioner. Jeg har oplevet mange andre tilsvarende projekter, hvor man ændrer fremgangsmåde og metodik ganske radikalt for herved at opnå de forventede resultater i skikkelse af kvalitetsløft og omkostningsreduktion. Men jeg har aldrig set eller oplevet, at det ville være muligt at indlede et sådan projekt med at beskære det hidtidige budget. Tværtimod så skal der i projektets indledende og tidlige faser, hvor der er mange ekstra opgaver at udføre, være flere midler til rådighed, hvis man skal undgå at kvæle projektet, før det er kommet i gang. Og det er grunden til, at jeg ikke umiddelbart kan tilslutte mig den foreslåede besparelse på folkeskolen på 750.000 kr. I det fremlagte budgetforslag mangler der også, mener jeg, midler til gennemførelse af en professionel markedsføring af kommunen og af kommunens grunde. Jeg mener, at vi skal nå frem til, at det er sidste gang, at vi har solgt en attraktiv grund til lav pris, efter at den har været averteret én gang i lokalposten. Midlerne til de ændringer, som jeg har omtalt, tror jeg kan findes forskellige steder. Jeg tror, at kontoen for administrativ organisation må bære en væsentlig del af byrden. Men der er sikkert også andre steder, som kan peges på, og som jeg vil prøve at gøre den 26. september. Så var det Thad Simonsen. Ja, der var en masse tal. Og nogen kunne jeg måske ikke rigtig umiddelbart forstå, det var den store stigning i de administrative udgifter, som du nævnte. Men jeg tror, at det der såkaldte rumlige arbejdsmarked måske har foretaget meget af det, for det er ikke ansat en eneste kontorassistent eller andet. Det er fordi, de kommer på lønbudgettet, og dermed stiger vores udgifter. Nå. Vi startede budgetfasen meget tidligt, da vi fik de chokerende tal for det sociale område. Så gik man i gang med, at nogen smidte 1,5 millioner kroner skulle spares i tre store udvalg. Så gik man i gang. Resultatet, det ligger faktisk her. På budgetseminaret, der skete der eller arbejde. For vi havde jo gået det hele igennem med en tilskab. Så derfor kan vi sige, at budgettet måske ikke er så fremadrettet, som det burde. Den blev lavet og skabt næsten i panik før lukketid. Og så er der så nævnt, at de som begyndte at røre på noget, nogle fyrtårne. Men vi skal også passe på, at vi ikke skærer så tæt, at fyrtårnene står uden lys. Så har vi ikke brug for fyrtårnene nemlig. Og det gælder både på skole, hvis vi er begyndt at skære, så er vi, har sagt på udvalgsmødet, vi må jo prøve på måske, er der noget, vi kan skære væk i stedet for? For vi har
et bredt tilbud. Har vi råd til et bredt tilbud? Må vi begynde at køre nogle steder? For det er sejpineri med at lade de små fyrtårne stå og blaffer næsten uden lys. Det trækker lidt ny borg i byen. Jeg tror det nemt. Vi kan ikke blive ved med at bevare det brede servicetilbud, vi har. Som vi siger, at det kan rundt. Vi må i gang med kniven. Det rundt mig måske også i en budgetsession, hvor vi diskuterer 5 års op til 2009. Det er ikke en eneste i denne her sag, der har diskuteret alt det, der foregår omkring os. Nu har Amtsrådet lige sendt en resolution afsted til regeringen om, at de i hvert fald ikke vil nedlægges. Og Fyns Amt, det er det bedste amt, og det kan sagtens bære sig selv til, om det går af håb til i amtet. Det er så lige mig. Og alle de snak, der har været, giver i hvert fald meget anledning til at tænke, det her system, vi har nu, de små kommuner, måske er en evighedsmaskine. Og det er måske udformet, og måske endda påsigtet, at der sker noget om meget højere. Vi bør jo i en situation som den her lave nogle strategiske overvejelser om, hvad vil vi gøre for Munkebo som by, og ikke så meget som kommune. Hvad kan vi gøre for at forbedre den by, som man i hvert fald ikke kan flytte nogen steder hen? At de mennesker, der bor her, stadigvæk har en by at bo i, og skabe de rammer, som er fornuftige. For én ting er sikker, vi havner i en større kommune. Og så kan vi så diskutere, vi skal være udfaren i forhold til, hvilken kommunestørrelse vi ønsker os og kigger os omkring og prøver på at bebejde vores omegnskommune, dem vi eventuelt kunne tænkes at slå os sammen med. Jeg mener, fast, det kan jeg godt sige, at alle sammen siger, at de venter hele tiden på. Men de der kommuner, der måske har været lidt fremme og kigget sig omkring og fundet nogle reelle samarbejdspartnere, som de mener også kan udvikle sig i forbindelse med, og de når måske en skridt videre end os her på Østfugl, der bare sidder og stikker hovedet ned i jorden og venter på, at det er nogen, der siger bøge. Jeg tror ikke, det er du, hvis vi selv vil noget. Jeg ved ikke, om vi vil være udkantsområde i en Nyborg storkommune eller en udkantskommune i Odense, eller om vi kan leve med og hygge os herude på Østfugl. Men jeg mener, at vi bør tage vores institution også her i budgetfasen, for vi kan jo ikke bare stå og vente på, at tingene sker. Det er jo også af betydning for de penge, vi investerer i kommunen. Vores låntagning eksempelvis i forbindelse med større regioner. Der er mange ting, vi skal tage hensyn til og bør tage hensyn til. I stedet for bare at kigge på vores lille budget og så sige, at det ser ikke godt ud som kurs her. Den holder nok væk til 2009. Selvfølgelig gør den ikke det, for der eksisterer kommunen. Mange bor ikke som en kommune, men selvfølgelig som en by. Og det er det, vi skal prøve på at investere i. Jeg ser også, at budgettet, som ligger nu, er brugbart til første behandling. Men at vi afholder et ekstra byrådsseminar, om det er usædvanligt, fordi tingene måske ikke har gået, som vi fik både lavet drejebøger og alt muligt andet, så går tingene jo ikke altid, ligesom det skal. At vi måske finder en fælles løsning på at tænde til anden behandling med de der korrektioner, som vi har nævnt årsager og andre virkninger til, at det er ikke en fra den sige ønskebudget. Både at snakke rummelighed og besparelse, det passer ikke sammen. Hvis vi diskuterer at bruge pengene anderledes i systemet, så er der straks noget mere, skal jeg sige, perspektiv. Men det håber jeg, at vi kan få en god snak om inden anden behandling. Tak. Ja. Kæt, Nielsen? Det er lige omkring besparelserne i vores område, men jeg synes, Søren, det er ikke helt rigtigt, når du siger, at de besparelser, vi har lavet, de gør ikke sådan rigtig ondt. Jeg synes nok, de besparelser, vi har lavet på
folkeskoleområdet allerede tidligere, at det får nogle konsekvenser, at vi er nede på minimumstimetal, hvor vi havde nogle ønsker om at komme op på i det mindste vejledende. Vi havde nogle ønsker i udvalget til at bruge nogle penge på rummelighed, efteruddannelse af lærere og til nogle store børnehaveklasser, som er startet nu her. Men ellers så synes jeg også, at seminaret forløb rigtig godt, og det er jo med glæde, at jeg sådan ser, at vi i hvert fald har måske tre punkter, som vi kan forhandle om her inden anden behandling. Nu siger Tage godt nok, det er sådan tre fyrtårn, der står og blinker, men for mig, der synes jeg nu, de lyser temmelig kraftigt. Altså det første område, det er så biblioteket, hvor vi har sparet en hel medarbejder væk. Og på sådan et lille område som biblioteket, så betyder det altså en del. Jeg ved ikke, om I ikke lige så meget blev rigtig glade, da vi så den artikel her i Stiftstidende om vores bibliotek for nylig med velfungerende bibliotek, som vores borgere lige simpelthen var meget glade for. Så jeg synes, det er noget, der gør ondt og sænker det serviceniveau meget på det område der. Der ligger en mindre besparelse inde, som vi så kan kigge på i stedet for. Så har vi vores fritidskonsulent, som vi også havde til store diskussion i udvalget. Jeg vil også sige, at hele vores ungdomsområde er jo i forvejen ramt af en stor besparelse. Vi har en ledende medarbejder, som har taget sin afsked her i sommer på grund af alder. Og der er så sket en omstrukturering af hele området, der gør, at der er en stor besparelse i forvejen. Så de sidste 150.000 kroner, som vi har snakket om på fritidskonsulentens område, det er også noget, der rigtig kan mærkes. Der foregår også et kæmpe netværksarbejde i hele området, samarbejde med vores skoler. Vi har også en del unge mennesker, som har behov for, at vi har det tilbud. Så jeg synes også, det er meget heldigt at spare på fritidskonsulenten. Og så er det til sidst, der er det selvfølgelig også musikskolen. Det vi kan godt sige, at det er luksus at have en musikskole. Det synes jeg nu ikke, det er. Vi var temmelig, ikke sige mange år, men det tog lang tid at få oprettet en musikskole. Nu her efter 8, 9, 10 år, de sidste år, hvor vi har kørt et samarbejde med Kerteminde Kommune, synes jeg, vi har fået et rigtig godt tilbud til nogle unge og nogle børn her i byen, som måske ikke. Det er jo ikke sportsfaciliteter og idrætshallen, de bruger alle sammen, men altså, vi har virkelig nogle familier i byen, som har gjort gavn af det tilbud, og vi har nogle børn, som har brugt den skole igennem flere år. Man lærer ikke at spille et instrument på et år. Så hvis vi ligesom siger, det tilskud på 140.000, det vil vi gerne spare. Det gør jo, at vi bliver nødt til at lukke. Altså, at vi simpelthen ikke har en musikskole i byen mere. Så jeg vil håbe, at de her tre områder, de kan blive til forhandling her, inden vi skal vedtage endeligt landbehandling. Ja, jeg synes, rundt omkring var der nogle meldinger, som jeg vil tage udgangspunkt i at sige, er konstruktive. I hvert fald så konstaterer jeg ved alle, at vi har et mål, at vi skal altså prøve dels konstatere situationen, som vi er, og lave nogle realistiske budgetter. Det kan ikke hjælpe, at vi putter en anden blå i øjnene og fire lidt nogle steder, hvor vi ved, udgifterne kommer. Men samtidig skal vi så, som det oplever sagt, prøve at rive os ved nakkehårene og løfte os op over dagligdagen og se gerne 10 år frem, hvor vil vi hente det egentlig, både Kurt og Tage Simonsen er inde på. Vi skal altså, selvom det ser svært ud, se om vi kan frigøre nogle midler til nogle strategiske indsatsområder. Jeg vil ikke komme nærmere ind på sådan noget første sendag, for det synes jeg egentlig, det stod udmærket for sig selv. Altså, jeg vil dog nok bare sige, at når der sker en udgiftudvikling på det sociale område fra 70 til 83 millioner kroner, så kan det blive voldsomt. Men vi skal jo også, og det er lidt over til Kurs, som peger på det sociale område og hele den omlægning. Det, der jo sker på det sociale område, er jo, at kommunerne får lagt opgaver ud. Altså alt det, der tidligere hed tungere specialundervisning, behandling af handicap osv., det var tidligere en amtsomkostning. Den er i de senere år ved grundtakten lagt ud til kommunerne. Så hvis man går ind og ser på de kommunale tal, så kan man altså ikke rigtig bruge sammenligningen. Der kommer kommunale revisioner ind også. Det eneste, jeg bare må sige til dig, Kurt, det er jo, at det er jo ikke tilfældigt, at KL
og regeringen så sent som i fredags konstaterer, at for alle kommuner i landet konstaterer man et kraftigt skred. Så det er ikke kun i Munkebo. Det er altså over hele landet, det sker, og det skal så egentlig være mit svar til de bemærkninger, du har øvrigt om finansielt. Du siger, faldende indtægter, det er vi enige om alle sammen. Det er noget, det vi skal kigge på. Det er virkelig noget, vi skal gøre noget ved, få det løftet. Men så siger du administrativ organisation. Der er lige nødt til at slå fast, at det er i hvert fald ikke antal personer ansat. For jeg har her udviklingen i antal årsværk i administrationen fra 1996 til 2005. Det falder fra 57 til 48. Den tør jeg godt vise for alle andre kommuner og kongerige i Danmark. Det er et fald på 16% i personer, administrative medarbejdere. Men når du peger på administrativ organisation, så kan jeg sige nogle ting, som afgjort tønder. Det er alt, hvad det her forsikringer. Det ved vi alle sammen, da jeg skal i mit himmelflugt. Det er EDB, fælles EDB-løsninger, leasing med videre. Det er jo nogle omkostninger, som er eksploderet. Og det er jo omkostninger, som vi så igen må beklage, dem har vi ingen indflydelse på. Tværtimod kan vi sige om EDB, der går udviklingen så stærkt, så vi netop har konstateret, at det med elektronisk dokument og sagshåndtering, elektronisk journalføring, er nogle ting, som snart kommer som krav ovenfra, vi simpelthen skal have. Så det er ekstra omkostninger til kommunerne, som vi har en lille buffer inden til, men vi må som kommune sige igen til dem, der bestemmer det over, hvordan pokker skal vi næsten følge med. Så lige for at slå fast, det er altså ikke antal hoveder, tværtimod vil jeg sige, at vi med det her budget måske har strammet skruen lige rigeligt nok. Ved det, vi handler fornuftigt, vi går ikke ud og fyre folk, men når folk, de på grund af alle andre står af, så tager vi hver stilling op til vurdering, og i det tilfælde har vi valgt ikke at genbesætte dem. Det kan i sig selv være på kanten af det. At det er helt fornuftigt, men det må vi så se, hvordan tingene udvikler sig. I hvert fald er det en udfordring til vores personale, som de har taget til sig og sagt, det må så være deres bidrag. Men lad mig slå fast en meget markant nedgang i antal personer, men det er desværre andre omkostninger, jeg nævner forsikringer og EDB, som i den grad er stillet. Mungbo Idrætscenter vil ikke komme så mange kommentarer til, men jeg må bare sige, Kurt, at vi har jo vidst, at fra det der i 2002, var 2,4 millioner kroner tilskud til Idrætscenteret. I den nye udformning, Idrætscenteret har fået, så er det steget til 3,6 millioner. Det er ordentligt. Så lad os erkende ærligt, at det fyrtårn, som vi siger, Munkebo Idrætscenter er, det bliver 1 million kroner dyrere om året. Så er der til næste år 1 million kroner ekstra. Det er til gulvet, når det udskiftes i halen. Og det hænger jo sammen med, at vi er nødt til i en overgangsperiode at sikre os, at idrætscenteret ikke forfalder. Så derfor må vi i vores budgetter tage de store klumper af vedligeholdelse med her ved os. Målet er jo på længere sigt, at de ting kommer over i en ordinær virksomhedsdrift for idrætscenteret. Men lad os erkende, at den 1 million kroner ekstra, det koster os. Men det skal vi jo sætte i relation til det store skred, som vi øvrigt kan pege på i budgettet. Og der er det jo egentlig minimalt. Og i forhold til en investering i fremtiden, det er netop med, at markedsfører Munkebo, der vil jeg faktisk sige, der mener jeg faktisk, at den 1 million er helt godt. 700.000 ekstra til folkeskolen, det vil ikke forholde mig til nu. Det vil være dejligt, hvis vi kunne. Vi er alle sammen enige om, at det er et indsatsområde, vi skal dyrke. Men stadigvæk vil jeg anmode om, at vi så prøver, når vi kommer frem til sidst i september, og ser, hvordan kan vi få tingene til at hænge sammen. Tage Simonsens strategiske overvejelser, hvor Munkebo vil ligegyldigt, hvordan fortsat være en by, som nu ligger, som forhånden har givet os. Det er helt enig med dig i. Og det kunne jeg godt tænke mig, andre også var mere bevidste om i denne situation. Men jeg må så sige til dig, da I Stiftstidende har gjort den anden dag et lille nummer ud af, at Søren Møller Christensen og jeg har meldt klart ud, så kan vi så ikke lige få en klar melding fra din side, så er vi i hvert fald det. Vi er i hvert fald på det rene. Og jeg fornemmer egentlig, at vi omkring bordet her har en holdning til, og det vil jeg gerne sige igen, at det samarbejde, vi har med Kerteminde, Langeskov, Ullerslev, bør være det, som vi dyrker, og bør være en fornuftig løsning for os parter. Og det vil jeg gerne sige her. Den vej mener jeg, vi skal gå. Og jeg mener måske også, eller mener faktisk som dig, Tage, at vi tager fejl, hvis vi ikke går ind selv og præger udviklingen.
Og folketingspolitikere, de er nu engang sådan, at de vil ikke gå ud og genere en hel strid borger, hvis de for øvrigt kan man ikke falde til ro, og de egentlig måske har fundet et fornuftigt lejrskøre i. Det tror jeg egentlig er holdningen. Men der er andre ting, amternes fremtid og andet, der kommer ind i billedet, så det er en stor mundfuld her nu. Men jeg synes i hvert fald, at vi herfra har temmelig klart ud. Jeg vil tælle jer med at opsummere og sige, at jeg synes, at vores proces er godt i gang. Vi er ikke på den grønne gren, det er vi alle sammen enige om, men vi har, synes jeg, arbejdet fornuftigt igennem, og jeg ser meget gerne, at vi samler vores kræfter, således at alle de gode evner, vi hver især har på forskellige områder, samles i ønsker om at få Munkebo, som i fremtiden altid vil være en by, der ligger her mellem Kærtinger Nord og Odense Fjord, således at den kan få en god fremtid. Og det får vi først og fremmest ved, at vi kan sætte nogle positive signaler om samverden, og vi vil understrege, at det er nogle bevægelser, der går at bruge. Tag. Kort til Kate, jeg sagde ikke noget om, at de fyrtøj, du nævner, står klar, for jeg sagde, at de skete, men vi skal passe på, at vi ikke sparer så meget, at det bliver små, sterilt lys. Og så kom vi jo med en redegørelse, og det ramte mig dybt i hjertet, med hensyn til musikskole og ungdomsområdet. Det er, vi har stillet besvaret for os af, at de gamle måske skulle komme bag hver tredje uge. Vi kunne fortsætte med at gå ned i detaljer, med at alting gør ondt, hvis I tager små ting frem. Jeg nævner bare, at vi har ikke råd til at blive ved med at bare skære en lille smule af stedet, så det sidste er tingene ikke noget værd. Og ikke bedre at diskutere ordentligt om, har vi råd til at have det hele og tage lidt diskussion i stedet for. Ja, godt, Anders. Jeg vil gerne lægge til, jeg sammenligner tal. Jeg prøver ikke på at tage stilling til altså indhold, om det var godt eller dårligt. Det sammenligne udelukkende tal fra budgetter og regnskaber. Det andet, som jeg gerne vil sige, det er, at jeg håber, at vi kan holde vores diskussioner om budgetter helt ude fra mulighederne af, at vi bliver sammenlagt med nogen andre. Hvis vi prøver på at give altså begrundelser i, om vi bliver nok sammenlagt eller sådan noget, så ender vi med at blive nogen, som der er ingen, der vil sammenlægges med. Hvis vi vælger at køre et rigtigt løb, så vil vi være nogen, som andre vil sige, dem vil vi godt have med. Det er Kurt, der kalder mig frem nu. Jeg er enig med dig, Kurt, fordi du skal begynde at... Skal det fejres? Ja! Jeg synes, at hvis vi begynder at faktisk, som jeg sådan lige kunne høre lidt i mit øre, begynder at sige, at nu begynder vi at bruge nogle penge på, vi har lige været snart ikke selvstændige med. Det synes jeg er meget uansvarligt af en kommune at have det på den måde der. Og hvis, nu har vi jo ikke, det er kun taget, der har været gået af på gamle nu, men altså, jeg ved, så kan man gøre det den her gang. Det kan være... Men hvis vi skal ud i en sammenlægning, så er det klart, så skal vi også have økonomien med os. Så står vi også bedre den dag, hvor vi kommer ud, hvor vi skal have noget bygget op i byen bagefter, sammen med en anden kommune, eller det bliver en stor kommune, det er der ingen af os der ved. Så det er jeg fuldstændig enig i. Ja. Jeg hører ikke, at jeg snakker om uansvarlig økonomisk. Det hører jeg ikke. Er det strategi uansvarlig? Det skulle man tro, for det har vi ikke kommet af i kommunen. Yes, jeg tror, strategi bedst i sin første form udformes bedst, når vi sætter sammen koncentreret omkring brugerne på et seminar. Ja. Jo. Det er borgerne, vi går blandt hele dagen og lytter til. Ja. Jeg konstaterer, at vi er enige om at oversætte budgettet til anden. Og vi skal lige have ført et protokol, at vi siger, at sidste frist for ændringsforslag er den 29. september kl. 12. Punkt 205, det er revisionsberetning nummer 107 og 108. Og der er nu fremsendt fra revisionen beretning nummer 107 og beretning nummer 108, 107
Det er sociale regnskaber området uden statsrefusion, og 108 er afsluttende revision for regnskabsåret 2002. Der er ikke nogen bemærkninger for revisionen, men jeg skal så sige, at der jo selvfølgelig i den beretning er en hel masse anvisninger og beskrivelser af kommunens situation, og det er jo faktisk det, vi langt hen ad vejen i forbindelse med årsberetningen har drøftet. Men det er jo vigtige dokumenter, der er fra revisionen til blandt andet, når vi laver budget, og vi skal se fremad. Og der kan vi i hvert fald bruge de anvisninger, som revisionen kommer med, og jeg ved, de allerede er jo selvfølgelig iværksat lige så snart det ankommer. Socialudvalget har, ligesom teknisk udvalg og økonomiudvalget, taget dem til efterretning, og det har vi også. § 206, det er indkommende bemærkninger til revideret spildevandsplan for 2003 for Munkebo Kommune, og forslag til revideret spildevandsplan 2003 har efter forløbig godkendelse i byrådet den 8. april været til offentlig høring i perioden 6. maj 2002 til 8. juli 2003. Der er i høringsfasen modtaget bemærkninger fra Fyns Amt samt flere forspørgsler og en enkelt indsigelse fra enkelte personer. Teknisk forvaltning har udarbejdet et notat med oplistning af fyns bemærkninger, og det notat er tidligere udsendt. Og teknisk udvalg, de har også oversendt den med anbefaling, og der er så et punkt, man ikke kan efterkomme. Det er, som det fremgår i notatet, og dette tilslutter økonomiudvalget sig. Find, her du har kommentarer. Ja, det vil jeg gerne redegøre for. De indsigelser, der er kommet. Altså, der er kommet dels indsigelser og bemærkninger fra Fyns Amt, og så er der kommet fra nogle lokale beboere, som selvfølgelig bliver berørt af det, at der skal blokeres det her, hvor de bor. Til bemærkningen med de lokale beboere, det handler en del om antallet af tilslutningsbidrag. Fordi der er nogle regler, hvis man har en større ejendom, landbrugsejendom, virksomhed eller noget, så skal man for hver 800 kvadratmeter grundareal opkræve tilknytningsbidrag, eller det kan man gøre. Og det er folk selvfølgelig nervøs for, at det kan blive frygteligt dyrt, at de skal have at betale flere tilknytningsbidrag. Men det er jo noget, som vi så i teknisk udvalg har sagt, at det skal vi så kigge på, når vi går i gang med detaljplanlægningen af kloakeringen. Og så kigge, at folk skal selvfølgelig have et eller andet bidrag, som er rimeligt i forhold til, hvad de bruger kloakanlægget til. Og ikke bare fordi vi har en masse jord liggende at betale en hel masse penge, det er jo slet ikke rimeligt. Så det skal folk ikke være nervøs for, uden at det skal vi nok finde ud af. Med hensyn til amtets indsigelser, så har de jo dels både bemærkninger, hvor de roser os for de ting, vi har lavet, som nu bliver taget fat i spildevandsplanen. De er tilfredse med, at Moselav bliver blokeret, de er tilfredse med, at området ude i Trallov bliver blokeret, og at belastningen helt fjernes fra Kærtinget Nord. Så er det så et punkt 4, som omhandler det projekt, som vi har snakket om tidligere i dag, som egentlig starter med, at værtsbyen heroppe, den er fælleskloakeret, det vil sige, at regnvand og spildevand løber ind i samme ledninger. Og det gør, at så når der kommer kraftige regnskyld, så kan vores nuværende kloakledninger ikke optage alt det vand, og så er der lavet et overløbsbygværk inde i Nørregade, som gør, at det vand, der så i overskud, det løber ud i Kærtinget Nord. Og det handler i dag om cirka sådan en skøn beregning på 39.000 kubikmeter om året, som vil løbe ud i Kærtinget Nord. Så er der så lavet i spildevandsplanen en hel masse tiltag, og vi er jo, som Silje sagt, i gang med noget af det nu. I kan jo se den store ledning, som er lavet ude ved landevejen, som går ud til renseanlægget. Og der skal så laves noget videre herovre i Nørregade, kobling sammen af anlægget. Og bassinerne ude på renseanlægget, på det gamle renseanlæg, skal bruges som ind i sådan et opstuvningsbassin, hvor man gemmer vandet lige indtil, at der ikke kommer så meget, så kan man senere så pumpe det ud og rense det. Og de der tiltag, det gør så, at de 39.000 kubikmeter om året, det bliver lavet om til 4.600 kubikmeter om året. Og i punkt 4 i Amtets indsigelse, der er det så sagt, at vi vil gerne have nogle flere beregninger på de tiltag, vi har tænkt os at gøre. Vi vil have nogle beregninger på nogle andre bassinstørrelser, altså måske flere bassin,
kubikmeter. Og der har vi så i teknisk gruppe sagt, at det synes vi altså ikke, det er rimeligt. Vi har sagt, at vi synes, at nu skal vi altså sige stop. Vi minimerer tallet fra 39.000 kubikmeter om året til 4.600 kubikmeter om året. Og det mener vi, at så er det ikke rimeligt at investere flere penge i det. Det står ikke mål, de der investeringer, der skal gøres, det står ikke mål med den gevinst, der er. Fordi skal vi lave mere, så altså, nu får vi jo egentlig delt bassiner for ære, fordi vi ikke bruger det gamle rensetæk, men skal vi lave nye bassiner nu, så bliver det altså temmelig dyrt. Så bliver det noget med millionbeløb, vi skal ofre mere. Derfor kan vi så godt sige nu til andre, men det vil vi ikke. Altså, vi mener, at det vi har lavet nu, det er utroligt godt, og det er en meget stor væsentlig nedsættelse. Så det skal vi holde fast i. Men ellers vil jeg da så håbe, at vi så med de kommentarer her til de indsigelser, der kommer, så kan gruppe den endelige plan, sådan at vi ligesom har den endelige spildevandsplan på skinner. Den er jo været undervejs helt fra 1999, så det starter vi med den. Og det første arbejde med at få den revideret. Så nu er vi så ved at vejs ende, sådan at vi er faktisk også i gang med at realisere mange af de ting, der står inden. Så jeg anbefaler, at vi godkender den. Ja, og forsinkelsen har jo så også lidt betydning for blandt andet nogle konkrete borgere, som afventer og se, hvordan deres kloakproblemer kan løses. Så derfor er det egentlig godt, at den kommer på plads. Den har vi godkendt som indstillet. 207, det er kommunal overtagelse af privat spildevandsanlæg på Toften. Og det er teknisk forvaltning. Det har modtaget en anmodning fra ejendomsselskabet Lindø om, at kloakanlægget på Toften, ulige numre samt Bakkely 32-64 overtages af kommunen. Og man anmoder byrådets stillingtagen hertil under afgrænsning ind på det enkelte grunde samt krav til renovering. Og ved tidligere overtagelse af kloakanlæg har praktisk været, at der skulle forelægge en anmærkning til en kloakundersøgelse med kloak-tv ved et akkrediteret firma. Og der er det så teknisk udvalg anbefaler, at det overtages efter nærmere forhandlinger og de vilkår, der fremt derfor. Og økonomiudvalget siger så, at man har taget forhandlinger om vilkårene, og så derefter træffes beslutningen om eventuelt overtagelse. En procedure, der er fuldt de andre steder, hvor den er blevet solgt. Så det går ud fra, at vi siger ja til. Ja. Så er der lidt i samme forbindelse. Det hele her er jo aktualiseret af, at ejendomsselskabet Lindø ønsker at sælge den. Det må så være den vestlige side af Toften. Og der er så et forhold om påtaleret vedrørende vand og varme. Og den gamle deklaration er fra før Munkebo Kommunes overtagelse af varmeforsyningen i begyndelsen af 80'erne. Og forslaget blev forelagt på mødet i teknisk udvalg og tilpasset til planlagt i sagen. Det er en påtaleret, som er nødvendig, fordi mange vand- og varmeledninger går ind under de enkelte huse. Så derfor er man nødt til at have en påtaleberettiget instans, der kan gå ind og sige, hvis der bliver et vandbrud eller noget andet, nu skal der repareres her. Når det ligger under fremmedmands ejendom, så kunne man sige, at den hellige grundlovssikre ejendomsret gør, at man kan sige, at I må ikke komme ind i min have, men det er sådan en teknisk ting, der er nødvendig på grund af området, som det nu engang er skabt, og da er det klart, der kan det ikke længere være ejendomsselskabet længere, det er påtaleberettigt, men der må det være Munkebo Kommune. Og det siger vi hermed ja til. Ja, det var her med dagsordenen for det åbne møde. Jeg skal høre, om der er nogle spørgsmål. Så vil vi have en lille øjeblik gå over til den lukkede dagsordenen.